Ja, udsendelse frihed her i Danmark, hvad betyder det for dig? Det betyder, at man har ret til at sige sin mening, skrive sin mening, udgive sin mening. Og jeg synes, det er vigtigt, fordi at, det er jo fundamentet for, at vi kan have et demokrati. At man har mulighed for at sige, hvad man tænker, og ikke er bange for, at det så får nogle konsekvenser. Det havde det engang i Danmark. Det har det også i dag i andre lande, at man bliver forfulgt af et regime, altså af staten eller andre personer, hvis man bare mener noget eller siger noget. Så det er rigtig vigtigt for, at vi kan have et demokrati. Grundloven har jo 100 års jubilæum i år. Ja. Hvad betyder grundloven for dig? Jamen, først og fremmest så er det jo et symbol på demokrati. Forstået på den måde, at grundloven er jo oprindeligt der, hvor vi gik fra at have et kongedømme til så at have en eller anden form for demokrati i Danmark. Og det er også i grundloven, at vores sådan helt basale rettigheder, frihedsrettigheder, er beskrevet, for eksempel ytringsfriheden, men også andre, som retten til at forsamle sig og organisere sig osv., pressefriheden. Så det er på en eller anden måde et fundament for vores demokrati. Men jeg har det også sådan, jeg synes, der er ting i grundloven, som er gammeldags, og som vi burde opdatere. For eksempel, så når man læser grundloven, så står det jo som om, det stadig er kongen, der bestemmer. Og jeg synes egentlig også godt, at vi kunne skrive menneskerettigheder ind tydeligere, bare som et eksempel. Vi har også stadig nogen, som er udelukket fra stemmeret. Det gælder for eksempel dem, som er sat under værgemål, som slet ikke kan stemme i dag. Så jeg synes, det er, hvad skal man sige, det beskriver vores demokratis fundament, men samtidig er der også nogle ting, vi kunne gøre bedre.